God aften. En flot dag. Det er ved at blive efterår. Jeg har skruet gardinet. Det var meningen, at jeg skulle se Star Trek. Det har jeg set lidt af. Det er sådan noget mørkt noget, der foregår ude i det mørke rum. Jeg ser også nogle gange YouTube-video med det der spil Cyberpunk. Hvor der også det hele den der Night City. Det var det været rundt i mørkt der. Glor. Så. Så bedst ud, der er mørkt. Men jeg har også været så i Netto, købt, jeg kan ikke engang huske, hvad jeg købte chips, med Stormix. Købt mig inden, når jeg glemte at købe tre ting, jeg kan ikke huske, hvad det var. Nå, jeg kan ikke huske det. Købt chips med Stormix, købte jeg noget mere. En ting, jeg kan bare ikke huske, hvad det er for nu. Jo, jeg købte en kakaomælk. Den er først kold i aften. Den er faktisk kold nu, men den drikker jeg ikke lige nu. Kan vi drikke senere? Drikker den, så jeg købte sådan en 10 kroner. Så lad os få billig med Stormix. 12 kroner for 120 gram. Det er lidt op. Slå hul i vores budget. Så lad os bare lave den her, så vil jeg gå og sænke den. Hurtigt lidt større måske op til min slikpose-samling. Tag det ind på gulvet. Mit gulv er ikke så lækkert, så det er nok ikke gæld eller en top, men jeg kan ikke rigtig bukke på noget mere. Nu ligger der, tror jeg. Jeg tror, det var den her. Det var sådan en lille, det man kalder postgag. Jeg håber ikke, det er ligger der i år. Vil du hoppe i seng igen?